Hej og velkommen hos mig, Krusedulle-Mette. Jeg vil lige vise jer, hvordan det kan gå, når jeg sætter et værk til tørre på en reol. Det kan nemlig få vokseværk. Her ses den sidste del af mit værk, og dette hedder Alt hvad øjet ser XL. Jeg har valgt en simpel palet her, bestående af primærfarver, hvidt og et stænk af metalgrønt. Motiverne er ligeledes lidt simple, og de er valgt ud fra få nøgleord fra Bibelen. Ja, der er som sagt tale om et alter igen. Her ses 13 dækkeservietter, eller rettere 13 malerier på den vandrette flade. Vi begynder her med symbolet, kundskabens træ, ganske simplificeret her, og syndfloden. Men vi kører straks over i her, hvor der kommer et billede af med en lille kvist, olivenkvist, som blev bragt med en due til Noas ark. Vi går videre. Her er et hjerte. Kristendom er jo en budskab om kærlighed. Her set et omrids af et hjerte, der banker så hårdt, at budskabet bliver bragt ud til alle 4 verdenshjørner. Denne plads er reserveret til hovedpersonen i Nye Testamente, nemlig Jesus Kristus. Blomstrende, men dog med et mørkt skær, som bringer tanken tilbage på den nat, han blev forrådt. Og i dette maleri kæmper det mørke mod det lyse, netop som vi mennesker kæmper med fristelser i både medgang og modgang. De blå toner her sender tanken en lille hilsen til Jomfru Maria, hvis klædningsdragt igennem tiderne i malerier er blevet skildret med en blå farve. Den røde farve hernede har jeg valgt for at illustrere, hvordan kærligheden flammer af og til i kristendommen, og hvordan skærskildens flammer æder så meget op. Og samtidig er det farven for den vin, vi drikker som Jesus blod i nadveren ved alteret. Fisken er symbol fra oldkirkens tid, hvor de brugte den, når det indimellem var ikke så smart at sige Jesu navn. Det er en abstraktion af en rosenknop. Rosenknoppen, som står for lidenskab, kærlighed og hengivelse. Herover har vi så en lille frisk bibel, som jo er det skrevne ord, som er båret videre gennem traditionen. Men hvad skulle vi gøre uden ham her, nummer 13 ved bordet, nemlig Judas? Hvis ikke det var for ham, så kristendommen nok meget anderledes nu om dagen. Nå, det var slut på triologien med de 3 altre, og herfra siger jeg bare slut, og tak for nu. Kærlig hilsen, Krusedulledamen.